So our spirit stones may appear. Nu ved jeg, hvad jeg ser til at smage. C-tasten gør sådan, at man bliver ligesom stærkere. Hvis man trykker på C-tasten, så kan man slå hårdt, tror jeg. Så det er det, der er eneste med det. Nå ja. Jeg har lige brug for lidt liv. Godt så. Videre med os. Wii. Wii. Åh, mellemsekvens igen. Okay. Skal jeg kæmpe mod den drage der? Hvordan skal jeg slå den? Nå, med hovedet for. Ouch. Oh, damn. Det skulle snyde, det skulle skytte dig din ko. Jamen. Okay, jeg er bare nødt til at løbe nu, fordi jeg kan ikke fornægte. Jo, okay. Jeg tror, det var en god beskyttelse. Sådan. Hvem er Uno her? Det er mig her. Sweet, man. I just wanted to see how I had a purple too. Give a break, Ivy. What do you think? I guess it's alright. I'm good. Okay, det begynder at blive lidt kedeligt der, fordi der kun er... Okay, jeg tager det bare ind der. Bare for at se, hvad den er. Og så... Okay. You better amuse me. Yes. Så... Press B plus C... Eller... B, Z, eller C, Z, hvis du kan have din use den level zone. Åh, okay. Oh, god. Yes, sir. I'm going here. Kling, hey, Jason. Kling. Der er Så swing.
Okay, jeg ved ikke hvad jeg gør, men jeg er fandme sejt det her. Nå. Jeg sidder her, har den her, og her vil du da have at sætte. Okay, jeg skal danse. Woohoo! Nå, det er ikke så. Ej! Nå, stram. Ja, nu har jeg så spillet det, og selvfølgelig så har jeg spillet lidt længere end det der, men jeg gad ikke at vise resten, fordi det var fandme kedeligt. Men altså, ja, altså der er jo ikke så meget mere i det spil der. Altså det er bare med at slå Mii-Woten sådan her, og så flytte sig rundt omkring, og så slår man bare løs. Det er meget ensformig i det her spil der, og ja, jeg synes altså, jeg har set mange andre spil, som er meget sjovere end det der. Og man skal ikke tænke så meget, altså det er bare sådan, med at slå fjenden, og så er det færdigt. Sådan en slags hack and slash spil, hvis I kender til sådan noget. Ja, altså der er ikke mere at sige til det. Og så selvfølgelig så gennemfører man hurtigt spillet, og så bliver det alt lidt for ensformigt, og så gider man ikke spillet mere. Men selvfølgelig så kunne man få flere karakterer end bare ham. Altså man kunne få, tror jeg, 4-5 forskellige karakterer. Så kommer man på sådan der, og så, ja, det bliver alt for kedeligt. Så jeg vil bare give den en pil nedad, eller en tommelfinger nedad, hvis man kan kalde det, eller bare et ettal. Altså, jeg kan ikke se det sjoveste spillet, og jeg tror ikke, man kan bruge den til noget som helst. Så I skal ikke købe det. Ikke købe det. Så, det var det. Så jeg håber, I kunne bruge den. Så, hej hej.